Holy shit. Nå, Joachim. Du er fly. Okay. Jeg bliver nødt til at finde en skrant og tjekke det ud. Jeg vil lige prøve at lade serveren load lidt, fordi jeg hakker ret meget. Wow. Det hakker sindssygt meget. Not for me, badge. Du har også internetkabel. Ja, ja. Nå. Nå, jeg skal lige hurtigt prøve det der fly. Nej, det skal du ikke. Du ved ikke, at jeg optager, ikke? Nå. Også lyden? Ja. Så nej, du skal ikke flyve. Din flyvende gris. Og du har sat tingen der af. Hvad for noget? Det der too many items. Ja, selvfølgelig har jeg det. Selvfølgelig har jeg det. Og ved du, hvad jeg også har sat på? Kig på mig. Nej. Kig på mig. Nej, det gjorde du ikke. Nej, bare roligt. Vi dræber ikke hinanden. Det var mere bare sådan for at tilføje lidt action til Minecraft. Nå, du vil sådan ligesom have lidt spænding. Lidt spice. Okay, fæld nogle træer. Vær til Jeg nytte. er i gang. Vær til nytte, Joachim. Og gutter og gutinder og andre mennesker, der spiller Minecraft, som vi ikke kender. Emil forresten. Hvad? Oh my god. Jeg ved, han er stor fan af dine ting. Men i hvert fald, gutter. Undskyld. Men i hvert fald, ikke? Så har jeg en ting at sige til jer. Minecraft, det er og bliver et fucked up grinerende spil. Men Og Joachim Bær bliver et fucked up underlig gris. Jeg ved, hvor jeg nok har fået inspiration til grisen i Minecraft. nå, de har bare snakket med dig, eller hvad? Ja, også det. Men i hvert fald, ikke? Ja, i hvert fald. I dag, der sætter vi et lille spørgsmålstegn over Minecraft. Og det er... Vent lidt. Okay, Er det 210 kroner værd? Bum bum bum. 210 kroner, hvad snakker du om? Det er 120. Det er det 120 kroner værd. Bum. Men i hvert fald, jeg lavede... Joachim, hold din kæft. Svaret for Nej, hold din kæft. Oh my god. Okay. Vinderen af min... Jeg har spurgt jer om lidt hjælp på YouTube, om hvad jeg skulle gøre i min næste video. Og den, der fik flest thumbs up, ja, det er Mr. Cakeboy. Og han ville så have, at vi skulle bygge et hus i en meget mærkelig form. Så vær parat til at bygge et hus, der ligner et penis. En hvad? Penis. Så får han sin mærkelige form. Nå, Jørgen, du får lige en økse af mig. Og Mr. Cakeboy, hvis du så ser det her, ikke? Hvilket han gør. Ser han det? Ja, han sidder og ser med lige nu, det er en livestream. Det der er et højt træ. Men i hvert fald ikke. Nej, nu har jeg siddet og samlet ting eller dirt til at kunne komme op i træet og grave nedad, og så fjerner du kraftigt med træet. Ja, jeg er jo effektiv. Okay, det er nok.
Nu bliver jeg nødt til lige men, at... nej, det er ikke nok. Undskyld, det er ikke nok. Vel, Mester Cakeboy, vi skulle bygge et hus i en meget mærkelig form. Okay, Joachim Feld, en hel masse træer. Så får han sin vilje, fordi jeg har faktisk udtænkt en plan. Ham der Mr. Cakeboy, taler han dansk? Min Minecraft-serie er jo heller ikke dansk overhovedet, så... Nå, men det kunne da godt være, at han ikke forstod dansk, og han fik det oversat med sådan nogle subtitles, ikke? Hvordan helt præcis det? Din mor... det kunne egentlig være ret nice. Du skulle lige til at sige din mor, og så siger du... det kunne egentlig være ret nice. Det kunne egentlig være ret nice at få den til at oversætte det der, og så lave den der... Ligesom, hvad den er, for eksempel den der, du viste mig, den der med golf. Hvad? Den der med et eller andet golfspil, hvor du satte undertekster på. Og så var det bare sådan noget med... Nå, jeg er kok. Ja, kok og cold og... Cold. Måske skal vi passe lidt på med YouTubes... ja, du ved, jeg har lidt mere censurere sådan... Eller ikke tolerere sådan noget lort. Man siger... Sådan noget lort, som der kommer ud af vores... mund. Ud af vores hvad? Mund. Det havde jeg også sagt. Okay. Jeg tror, vi har nok træ til at bygge et hus i. Hvor meget træ har du? 29. Jeg har 22. Jeg er i gang med at fælde et nyt træ. Nope. Altså, Søfork. Hvornår skal du i seng? 2 sekunder. Nej. Det kan ikke. Nu råber han efter sin mor. Nej. Ja, råber efter hende. Ej. Ja, det sagde jeg også. Min far arbejder for Videx. Skal du have nogle høreapparater? Hvad? Skal du have nogle høreapparater? Hvad? Den forstod jeg først nu. Okay, jeg kan lave de 3 om til Wooden Planks, du ved. Ved jeg det? Ja, det ved du. Men hallo, hvad er Videx? Det er et firma, der også står for høreapparater. De producerer. Du skal dum i dit ansigt, mand. Nu har du lige siddet og røbet forretningshemmeligheder til YouTube og sådan noget. Det kan alle folk kan bruge det mod os. For eksempel ham der... Klar til at bygge et hus i en mærkelig form? For eksempel ham der Mr. Cake Man, eller Mr. Cakey Bakey. Mr. Cakey Bakey in your face, troll low low. Men i hvert fald, altså, han kan jo bruge det imod os. Ja. Og se her, det er et hus i en meget mærkelig form. Så Mr. Cakeboy. Jeg ved ikke, hvad det var, du sidder for noget fræk noget, du sad og tænkte på, da du skrev din kommentar der, men... Markus, han tænker ikke på sådan noget, vel? Nej, det gør han ikke. Nej, men jeg kigger ikke på, på hvad uret. i al helvede er det, du har gang i lige der, om jeg må spørge noget? Ja, jeg skal i seng nu, Markus. Nej, vel? Jo, vel. Er du allerede i gang med huset? Du mener ikke, du skal i seng nu? Nej. Jo, jeg skal. Seriøst? Mm? Og vi har lige siddet og optaget til YouTube. Kære YouTube. Det var en skam. Vi bliver desværre nødt til at afbryde dagens udsendelse. For at få lov til at sidde. Du er en abe. Se South Park. Og jeg skal seriøst i seng. Jeg skal op og spille fodbold i morgen. Outsider. Din mor. Jeg lægger ikke det her på YouTube. Jo, nej, vi optager videre. Nå. Det hørte I ikke. Vel? Nå. I hørte ikke. I hørte ikke, at jeg ikke lægger det her på YouTube, fordi det gør jeg. Vi optager videre en eller anden dag, ikke også, Joachim? Mm. For eksempel i morgen, ikke også, Joachim? Mm. Ja, det gør vi. Peace!